Du lytter til Midtpolen podcast. Dette afsnit er bragt uden partner. Muligheder for partnerskab findes på midtpolen.dk. Mit navn er Søren Viste Christensen, og du lytter til Midtpolen podcast. I dag der skal det handle om ferie i Polen som børnefamilie, og den her gang vil jeg gøre det mere konkret, end bare at sige, at Polen er et godt land at rejse til med børn i. For det ved man jo først rigtigt, når man har været nogle steder og har nogle typer ferier at gå efter. Og derfor kommer jeg i det her afsnit både med nogle generelle anbefalinger til, hvordan man kan tænke familieferie i Polen an, og med en række helt konkrete forslag til steder, som kan være gode at kende. Og som altid, der kan jeg selvfølgelig sige steder, jeg nævner i show notes, så du kan nemt finde dem bagefter, hvis der er noget af det, der lyder spændende for dig og din familie. Og jeg deler det her afsnit op i 2 afdelinger, så at sige. Først familier med små børn, og derefter med familier med større børn. For det gør faktisk en reel forskel. Det, der fungerer godt med små børn, er ikke nødvendigvis det samme som med børn på 10, 12 eller 14. Og med små børn handler det ofte meget om overskuelighed, kort afstand, pauser og rolige rammer. Med større børn kan man bygge mere på med action, variation, historie, natur og længere dage. Fælles for begge er dog, at Polen efter min mening er et virkelig godt land til familieferie. Og det er tættere på Danmark, end mange egentlig tænker over. Og det er ofte billigere end mange andre ferielande. Der er masser af variation. Og så har Polen noget, som jeg synes betyder meget, når man rejser med børn. Man kan faktisk få en ferie, der både er oplevelsesrig og forholdsvis afslappet. Det behøver ikke at være et kæmpe logistisk projekt, hvor alle er trætte og småirriterede allerede på dag 2. Polen kan noget andet. Man kan kombinere by, strand, natur, søer, badeland, zoologiske haver, borge, bjergeområder, forlystelsesparker og hyggelige byer, uden at alt behøver at koste en formue. Og det er nok en af de største styrker, hvis man rejser som familie. Lad os starte med familier med små børn. Hvis man rejser med små børn, så er mit vigtigste råd egentlig ret enkelt. Lad være med at ville for meget. Polen har masser af muligheder, men det betyder ikke, at man skal presse en masse ind. Tværtimod, med små børn, der handler den gode ferie sjældent om at nå mest muligt. Den handler mere om tryghed, korte afstande og steder, hvor det er nemt at være barn, og om at voksne ikke hele tiden skal være underholdningsmaskiner, så at sige, eller projektledere på samme tid. Det første, jeg vil gøre, er nok, hvis du rejser med små børn og kigger mod den polske Østersøkyst. Byer som Kolesberg, Świnoujście og Międzyzdroje er gode bud, hvis man gerne vil have en klassisk familieferie med strand, promenade, lidt byliv og familievenlige faciliteter samlet på et sted. Der kan man tage på ture, spise is, tage på stranden eller finde en legeplads, spise tidligt og vende tilbage, uden at hele dagen bliver et større projekt. Og det betyder meget mere, end man tror, når man rejser med små børn, hvilket jeg selv har prøvet. Forældrenes feriedrøm er ofte noget med kvalitetstid og hyggelige oplevelser, og små børns feriedrøm er ofte noget langt mere simpelt. Tid med familien og sand, vand og is. Noget, de kan klatre på, noget, de kan kigge på, og voksne, der ikke stresser hele tiden, men har tid til dem. Og netop derfor, der fungerer kysten så godt. En anden type ferie, der kan fungere rigtig fint med små børn, er Masurien, altså det mesuriske søområdet i det nordøstlige Polen. Og den nærmeste del er 2,5 times kørsel fra Warszawa cirka. Det er oplagt for familier, der gerne vil have natur, ro og plads. Her får man søer, skov, små korte bådture og en ferieform, som kan være meget mere afslappende, hvis man vælger det rigtige sted at bo. Ikke fordi man skal planlægge 5 udflugter på 3 dage, men fordi man kan finde en god base og have mere luft omkring sig. Hvis man hellere vil kombinere lidt by og lidt familievenlige oplevelser, så er Gdansk med opland også et stærkt bud. Kasubunien, som er tæt på Gdansk, at være besøg, hvis man vil have smuk natur og opleve det flotte bakkede landskab, som også byder på nogle søer.
Så man behøver ikke nødvendigvis at bruge hele sin ferie inde i den gamle bydel i Gdansk med brosten og mange mennesker. Men det her område, det giver så også mulighed for at kombinere byen med strand, parker, små udflugter og flere konkrete steder, der også fungerer uden børn, naturligvis. Og hvis man tager Warszawa som base, så er der faktisk flere rigtig gode muligheder, især hvis vejret er dårligt, eller man bare vil have nogle dage, der er let at planlægge. Og det første sted, jeg vil nævne, er Santiago, som er tæt på Warszawa, cirka 50-55 kilometer væk. Hvis du rejser med børn, så er det været ustabilt, eller hvis det bare er en dag, hvor børnene kan bruge energi, uden at du skal opfinde et helt program i morgenstunden, så er Santiago her et stærkt bud. Det er et kæmpestort indendørs vandland, og jeg har hørt, det skulle være Europas største, og hvis det ikke er det største, så er det i hvert fald et af de største indendørs vandland i Europa. Og som sagt, kun en 50-55 km væk fra Warszawa. Det er det type sted, hvor man alene gør halvdelen af arbejdet for dig, og for børn er det bare sjovt, og for voksne er det også praktisk. Et andet godt valg i Warszawa er Smart Kids Planet. Det er netop et sted, der fungerer godt med mindre børn, fordi det ikke kræver, at de skal gå stille rundt og kigge. De kan lege, røre, bygge og udforske i deres eget tempo. Og det er den slags sted, hvor man er glad for at kende, hvis vejret er dårligt. Eller hvis man ikke gider at bruge en hel dag på klassisk storby sightseeing med et barn, der egentlig ville hellere have lov til at være barn, så at sige. Så er der også Copernicus Science Center i Warszawa, som også er værd at nævne. Og det er en god regnvejrsplan også, og et godt sted at finde til at bryde en storbyferie op med noget, der føles mere levende og aktivt. For de mindre børn fungerer det især godt, fordi der er interaktive ting undervejs, og en oplevelse af, at man selv kan være med i det, i stedet for at bare blive trukket igennem endnu et sted, hvor det kun er de voksne, som synes, det er lidt spændende. Hvis man er i, tror jeg, Majstor-området, altså Gdansk, Gdynia og Sopot, så vil jeg også nævne Gdynia Akvarium. Akvarier fungerer ofte rigtig godt med mindre børn, og der er hele tiden noget at kigge på. Det er overskueligt, og det kan også bruges, hvis vejret er dårligt. Og det passer godt til børn, at du ikke nødvendigvis får så meget ud af et længere museumsbesøg. Et helt konkret bud til mindre børn er Rapkolan i det sydlige Polen. Det er et godt eksempel på et sted, hvor der er mere familievenligt og mindre voldsomt end de helt store forlystelsesparker. Hvis man har små børn, er det tit bedre med et sted, der er lavet til dem, end et sted, hvor det bare bliver hægtet på noget, der i virkeligheden er tænkt til teenager. Og her vil jeg også nævne Saterland. Det er sådan et sted, der fungerer godt til børn, som elsker dinosaurer og bevægelser og oplevelser, der er nemme at gå til. Ikke tom kultur og ikke alt for lange forklaringer. Bare en dag, der føles som en rigtig familieudflugt. Hvis jeg sådan skal opsummere det hele med ferie med små børn, så er pointen, at med små børn, der vil Polen tænke mindre i, hvad der er mest kendt, og mere i, hvad der fungerer bedst i praksis. Derfor den polske kyst, Mesurien, Gdańsk-området og steder som Santiago, Smart Kids Planet, Copernicus, Gdynia Aquarium, Rapkolan og Saterland gode bud, fordi de giver noget, der faktisk kan bruges i en rigtig ferie med små børn. Lad os nu gå over til familier med større børn, og her åbner Polen sig op på en anden måde, så at sige. Når børn bliver større, så kan man bygge mere på i ens ferie i Polen. Man kan tage nogle længere ture, man kan kombinere flere typer oplevelser, og man kan vælge steder, hvor det ikke kun handler om strand eller legeplads, men også om spænding, historie, aktivitet og variation. Og her synes jeg faktisk, Polen er virkelig stærk, eller skulle jeg sige, også virkelig stærk. Og et af mine klare bud og anbefalinger til familier med større børn er Krakow og området sydpå. Krakow er en by, der er langt nemmere at sælge til større børn og teenager end til helt små børn. Der er stemning, liv, slot, gamle gader og historie og masser af muligheder i området omkring byen. Og her kommer Energylandia naturligt, som er det mest oplagte sted i Polen for familier med større børn. Det er en stor forlystelsespark, og det er netop
med større børn og teenager, at den virkelig giver mening, for her kan man bruge en hel dag, og der føles ikke som om, at man bare går rundt for at få tiden til at gå. Det er et sted, hvor man faktisk faktisk kan være hovedpunktet på ferien. Og hvis man rejser med børn i forskellige aldre, er der også en fordel, at stedet ikke kun er bygget til de allerstørste. Et andet stærkt bud er Malbork op ved Gdansk. Malbork er efter min mening især godt til større børn, fordi der er en borg, og der faktisk føles stort, dramatisk og imponerende, og det er ikke bare som endnu et historisk sted, voksne gerne vil se, men større børn kan få det til at fungere rigtig godt, hvis stedet har en wow-effekt til, at det ikke bare er sten og gamle væg. Det føles som en mere rigtig oplevelse, en rigtig ridderborg, og der er flere timer, man kan få til at gå der, for det er en kæmpe borg. Og som sagt er det tæt på Gdansk, så et andet godt valg til større børn er hele, tror jeg, et meget stort område, altså byerne Gdansk, Gdynia og Sopot. Og Gdansk er tæt på Malbork. Man kan tage toget fra Gdansk og så til Malbork. Jeg mener, det tager en 20 minutter eller sådan noget, så tager det en 10-15 minutter at gå der til fra stationen, så vidt jeg kan huske. Det er lang tid siden, jeg har været der. Men det kan kombineres, og man kan også køre der til selvfølgelig i bil, hvis man er på bilferie. Det kan man jo læse mere om ind på mitpolen.dk, bilferie. Men her i det her Tøjmaster-område, der får man både byliv, hav, strand, shopping, promenade, museer og mulighed for at variere programmet mere. Og den ene dag kan man gå rundt i Gdansk, den næste kan man tage til stranden i Sopot, og til den store, lange mole, der er der, for eksempel. Og så kan man tage på bådtur, finde noget mere moderne byliv i Gdynia, eller vælge en indendørs aktivitet, hvis vejret ikke spiller med. Og det er faktisk en vigtig pointe med større børn og teenager. Vi har ferien ofte bedre, hvis der er plads til lidt mere frihed og variation, og de gider sjældent den samme type oplevelse hver dag, og her fungerer også meget stort godt, fordi området netop giver flere muligheder. Og det er uden, at man behøver at lave hele ferien om. Warszawa er også et stærkt bud til familier med større børn. Ikke nødvendigvis som en klassisk afslapningsferie, men som en byferie eller en del af en kombinationsferie. Der kan du for eksempel kombinere med at se på seværdigheder nogle dage, og så andre dage for eksempel være ved de mesuriske søer, som kun er 2,5 time væk. Og Warszawa er ikke den pæne postkortby på samme måde som Krakow, men den kan noget andet. Den er mere levende, mere kontrastfyldt og mere moderne i sin energi. Og her kan man kombinere storby, parker, videnskabscenter, shopping og forskellige typer oplevelser, som især større børn ofte får mere ud af. Hvis man gerne vil have et godt indendørs alternativ til større børn, så er Mandoria ved Woods, eller Lodz, som der er mange danskere, der siger, men det hedder Woods. Den er også værd at nævne, Mandoria. Det er en indendørs forlystelsespark, og den gør det oplagt som backup ved dårligt vejr, men også som udflugtsmål i sig selv. Den type steder fungerer godt, når børnene er store nok til, at de gerne vil have nogle rigtige attraktioner. Men hvor man stadig vil undgå, at en hel dag falder til jorden på grund af regn eller ustadigt vejr. Et andet stærkt bud er Wrocław Zoo og Afrikarium. Det er en hel dags oplevelse, hvis man er i det område, altså i Wrocław. Og det fungerer godt til større børn, fordi der er mere skala, mere wow-effekt og mere oplevelse over det end en almindelig zoo. Hvis man vil have en familieaktivitet, som både børn og voksne faktisk skal synes spændende, så er det et rigtig godt bud. Og så vil jeg også nævne Legandia i Katowice-området. Den type forlystelsespark passer bare bedre, når børn er nået dertil, hvor de gerne vil have fart, højde og lidt mere adrenalin. Og ikke alt skal være lærerigt hele tiden, og nogle gange må ferie også godt bare være sjov, højlydt og lidt unødvendigt. Men så det er i Katowice-området. Og så er der Zakopane og bjergeområdet omkring byen. Og jeg vil ikke anbefale det som førstevalg med helt små børn, men med større børn kan det være virkelig godt. Her kan man få opleve kabelbaner, udsigter og bjergstemning, og en mere aktiv type ferie. Og det gør Zakopane oplagt, og Tatrop-bjergene i det hele taget oplagt,
hvis man gerne vil have noget andet end ren by eller strand. Og hvis man ikke er til alt for mange turister, så kan man også tage over til en anden bjergkæde over i Beskidbjergene, der ligger over vestpå. Fordi der er der ikke så mange turister, men der er også mange bjerge, men der er nok ikke helt lige så meget for børnene. Men det var bare lige en indskudt anbefaling, så at sige. Hvis jeg skal samle mine anbefalinger til større børn helt enkelt, så er det her min prioritering. Krakow med Energylandia og området sydpå, hvis man både vil have by, oplevelser og action. Malbork, tæt på Gdansk, hvis man vil have historie, der føles stor og levende. Trójmostr, som er tæt på Malbork, hvis man vil have strand, by og variation. Warszawa, hvis man vil have storbyoplevelse med mere. Mandoria, hvis man gerne vil have en stærk regnvejrsplan. Og så er der Wrocław Zoo og Afrikarium, hvis man gerne vil have en hel dags oplevelse, når man er i Wrocław og omegn. Og så er der Zakopane, hvis man vil have natur, udsigter og lidt mere aktiv ferie. Og så er der også Beskidbjergene, som også byder på aktiv ferie. Og så vil jeg tilføje en ting, som jeg synes er vigtig, uanset børnenes alder, at man skal lade være med at vælge ferie ud fra, hvad voksne synes lyder flot eller interessant. Det er en klassisk fejl. Ikke at jeg skal bestemme det, men det er bare en anbefaling. Og der er mange steder i Polen, som er smukke, historiske og kulturelt spændende, men det gør jo den ikke automatisk til den bedste familieferie. Den bedste familieferie, synes jeg, er ofte den, hvor logistikken fungerer, hvor der er plads til pauser, og hvor børnene også føler, at ferien er for dem, og ikke bare for de voksne. Så min grundtanke er egentlig meget enkel. Med små børn skal Polen helst opleves roligt, praktisk og trygt. Og her er kysten, søområderne og de mere enkle baser ofte det bedste valg, suppleret med konkrete steder som Santiago, Smart Kids Planet, Copernicus, Gdynia, Aquarium, Rapkoland og Sazoland. Og med større børn kan man begynde at udnytte, at Polen er så varieret et land, og her kan man kombinere by, natur, historie, aktivitet og forlystelser langt mere. Og derfor er steder som Energylandia, Malbork, Trójmostr, Warszawa, Mandoria, Wrocław Zoo, Aquarium og Legendia og Zakopane gode bud. Og netop derfor er Polen efter min mening et meget undervurderet ferieland for børnefamilier. Ikke fordi, at det råber højst, eller fordi det er det første land, folk nævner, men fordi det fungerer overraskende godt i praksis, og det er sidst ende det vigtigste, når man rejser som familie. Og så er det jo heller ikke alt for langt væk fra Danmark, og det fungerer. Og der er både plads til oplevelser og til bare at være sammen. Det var mine anbefalinger til ferie i Polen som børnefamilier, opdelt mellem familier med små børn og familier med større børn. Hvis du selv overvejer en ferie i Polen med børn, så håber jeg, at det her det gav lidt inspiration til at tænke lidt mere konkret over, hvilken type ferie, der passer til jeres familie, og ikke bare et dansk plan af, hvad en ferie burde være. Og du kan læse mere omkring ferie i Polen under Rejseguide, især Rejseguide i Polen. Der har jeg både forskellige guides, men jeg har også forskellige enkelte artikler, og som nævnt, der linker jeg også til de forskellige steder, jeg har nævnt her i det her podcast-afsnit, nede i show notes. Og hvis du gerne vil støtte op omkring Mit Polen og Mit Polen-projektet, så håber jeg, du abonnerer på Mit Polen-podcasten, og 2 også overvejer at blive Klub Mit Polen-medlem. Det kan du læse mere om inde på mitpolen.dk, hvor der vil være masser af nyheder hver uge, også om ferie i Polen, men også andre ting. Du skal have tak, fordi du lyttede til Mit Polen-podcast, og vi lyttes ved snart igen. Ha' det godt så længe. Hej.